Jeg hedder Nina Götze. Jeg er keramiker, og min historie er lang. Jeg har altid vidst, at jeg gerne ville lave noget kunstnerisk, og for mig så er leret det perfekte materiale, fordi det forbinder det meget jordnære, rent bogstaveligt talt, med funktion, og så kan man samtidig fortælle en historie. Jeg har lavet keramik altid, for da jeg gik i folkeskole, havde jeg skolens formningslærer, var min klasselærer, så vi havde rigtig meget ler, da jeg gik i skole. Men professionelt startede jeg med det på uddannelse i 99, så det er jo snart 23 år siden. Der er en meget stærk tradition for keramik i Danmark, og lige nu er der også en fornyet interesse for yngre generationer, så jeg oplever, at der er rigtig mange unge mennesker, som er interesseret både i de færdige værker, men også i selv at lave det. Keramik, det er noget af det fascinerende ved at lave keramik er, at i alle kulturer over hele verden har man lavet keramik i tusindvis af år. Og det fantastiske er, at alting er prøvet før. Så hver eneste gang jeg får en ny idé, så kan jeg være sikker på, at nogen for tusindvis af år siden har fået den samme idé. Og derfor synes jeg, det er enormt interessant at undersøge historien, og så tage ideen og give den mit eget udtryk. Men det med, at det er lavet overalt i verden, i altid, at det er noget af det første, man har gjort, når man er blevet civiliseret som befolkning, det giver det en utrolig stærk både historie, men også tilknytning til vores hverdag. Det typiske er nok, og det sådan æstetiske, at man er gået efter det pæne. Og det er også noget, jeg selv har kæmpet en del med faktisk. Fordi man har en tendens til, når man har lavet en ting i keramik, så vil man gerne sådan gøre den fin og pæn. Og der har jeg bevidst nogle gange prøvet på at gøre tingene mere grimme, ved at hakke i dem med en kniv, eller ved at skære dem i stykker igen. Fordi jeg synes faktisk, at den største skønhed opstår i kontrasterne mellem det pæne og det grimme, mellem det rå og det fine. Så jeg kan rigtig godt lide at arbejde med der, hvor tingene mødes, og med fejlene. Fejl er noget af det fedeste at arbejde med, synes jeg. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke, det har så meget med hygge at gøre. Jeg tror, det har noget at gøre med, at man gerne vil have en individuel, personlig kop. Og at man gerne... Jeg tror på, at jo mere vi sidder og kigger på en skærm, jo mere har vi brug for, at vores hænder får en oplevelse. Så jo mere digitale vi bliver, jo mere vigtigt er det, at vores hænder løfter og rører ved noget, som man kan mærke en form for sjæl i. Og jeg tror egentlig, at hele den her trend med, at folk gerne vil lave ting i hænderne, at man gerne vil bruge sine hænder, jeg tror, det er en ret høj grad en reaktion, selvfølgelig hele den her corona-ting, men også en reaktion mod, at alting foregår digitalt. Og derfor tror jeg egentlig ikke, det har så meget med sådan en speciel dansk hyggeting. Jeg tror mere, det er fordi, vi er så digitale i virkeligheden. Der bliver ved med at være interesse for keramik, og der bliver ved med at være interesse for det håndlavede. Og jeg er i hvert fald ikke bange for, at jeg løber tør for idéer, og så længe jeg får nye idéer, så tror jeg også, der er kunder til det. Mit mål er hele tiden at blive bedre, og hele tiden at udfordre mig selv, og også gerne at røre folk, der modtager mine ting. Og jeg har nogle mål om at have nogle udstillinger nogle forskellige steder, men udstillingerne er sådan set kun et middel til at presse mig selv til at yde noget mere. Så det er egentlig mest nogle personlige, hvad jeg gerne vil lave. Det er ikke så meget, det er mere indadvendt, end det er udadvendt, hvis det giver mening.